Og så er det jo sådan, at hvis de finder ud af, at det er næste pæle, så har de behov for noget assistance, jamen så skal de også have behov eller brug for os. Så lyder alarmen her på stedet, og det betyder så, at de værnepligtige, som er på vagtholdet, jamen så skal de over og finde deres pladser på køretøjerne osv. Det er jo sådan, at her på stedet, der er der 11 værnepligtige, og der er 3 befalingsmænd på vagt, 365 dage om året. Og det er sådan, at vi skal køre efter alarmen er lyst, så skal vi køre inden for maksimalt 5 minutter. Og det er lige meget, om det er her midt på dagen, eller det er midt på natten. Det er sådan, at når alarmen den lyder, så skal de værnepligtige møde på nogle helt specielle pladser over i garagen, og det er der, de står over nu. Og imens de står derovre, så får de lige besked på, hvad der er sket, og hvor de skal hen. Så sidder de op på køretøjerne, de har deres faste pladser på køretøjerne, og så gør de klar til at køre afsted. Vi har jo mange forskellige køretøjer at tage med, men det er sådan, at der er et køretøj, der altid er med på udrykning, og det er det, vi kalder vores kommunikationsvogn. Altså den bil, hvor første vagterne han sidder i, og hvor der er en del forskellige kommunikationsudstyr. Det er den første, der forlader stedet, og det er den lille, der triller frem her. Den kører ud og går klar til udrykning, og den holder så ved udkørslen, fordi at vagthaverne skal lige stige ombord. Han har været inde og få ordre på hen, og hvad det er for nogle opgaver, der skal løses. Derefter så ruller resterende køretøjer ud, og så er det bare med at finde den rigtige vej.